Så det bliver, der er masser, de der masser af småbåde under 30 fod. Men lige snart over 30 fod, så kniber det lidt med at komme op. Alle sammen, de ligger der på 30, 1, 2, 3, 34. Nu skal man op på 36, 38, 40, 42, så er der så langt imellem bådene. Det er bare sådan 34. Så der er jo stadig billigt, man kan få en kæmpe båd for 200.000, og de ligger der. Den er på 1988, 30 fod. Så der er en Sagitta 35 fod. Så begynder den at blive lidt stor. 35 fod, så begynder der at være sådan kahytter i, så Sagitta 35 ligger i Svendmøllenhavn. Så jeg rækker meget, det var 170.000 og stort. Den ser også pæn ud. Så det er også en, der er sådan lidt rummelig, men de skal helt op. De skal helt op på nærmest 40 fod, hvis der skal være meget plads i. Så det er altså heller ikke særlig mange penge, 200.000 kroner for et eller andet. Men altså, der er ikke været noget, der er ikke nogen endnu. Jeg synes ikke, den ser specielt rummelig ud, den der Sagitta 35. Den er jo 35, du kan også ane på, hvordan den er indrettet. Så den skulle være 36 fod. Det er ikke sikkert, altså fordi den er 36 fod, så er ikke sikkert, den er sådan meget mere rummelig end en, der er velindrettet en på 28 fod. Hvad på, hvordan den er lavet indeni. Så den vejer 6,5 tons. Ligger op i Helsingør. Ja, den har sådan meget flad overbygning. Du kan også se, overbygningen er sådan meget flad og strømløbslignende. Så jeg tror ikke, der er sådan sindssygt meget plads ind i. Den er bare lang. Der er ikke noget citrus på dækket. Så det er sådan en mere plastikbåd. Der er ingen billeder om ned om læg med kahytten. Nej, fordi båden er lang, betyder den altså ikke, at der er meget plads i. Du er på, hvor bred den er, hvor høj fribord, og hvordan den er indrettet og sådan i. Så den er 40, så den er stålbåd. Så jeg gider ikke at åbne den, fordi det er sådan en, der ligger i udlandet eller et mærkeligt sted. Det er sådan en udlandsk sælger der. Det kan ligge i et mærkeligt sted. Vind 40, som ikke er 40 fod. Den er 31. Så det er ikke meget for, omkring de der par 30, det er ikke sådan meget for at komme op i størrelsen. Det er sådan en, der bare er enormt lang, og intet er overhovedet noget plads i. Sådan en plastikbåd, der er helt tom ind i. Det er sådan en kapsellæsagt, der er overhovedet ikke noget som helst. Sådan en. Det er ligesom et sejligt køleskab. Sådan et plastikkøleskab. Se, der er sådan en Great Dane her. Det er en meget super sjældent båd, den her. Så den vil være en god jordensejl, og hvordan på standen er. Den er meget kun bygget 10 af dem her. Der er også en, der er Great Dane 28. Den her er vildt sjældent, den her. Der er kun bygget 10 af dem. Catch. Så det er en sjældent båd, den her. Den vejer 9 tons. Det er sådan en lille jordensejler. Der er sådan center cockpit. Der er agterkahyt, der er sådan center cockpit.
Hvis der kommer vand bagfra, så klasker det ikke op i ryggen på en. Så det er sådan rigtig, det er sådan rigtig lille skib. Den er også mega sjældent. Den er også i god stand. Ved du hvad, nu blinker. Blinker, der står Great Dane 37. Gedigen langtursejler. 75 heste. Båden har stået på landet i 7 år. Det der, der er kun, tror der er bygget 10 af dem, eller sådan. Så nu kan jeg ikke se navn og adresse, som det står her. Nej, der er bygget 20 af dem. 20 af dem er der bygget. Så der er sådan en sælgen, ikke? Der var 9 tons. 65. Nu så stop nu, fordi der er ikke mere strøm på kameraet. Så nu er det bare, at vi skal fortsætte i morgen. Og så er vi nået til 170.000, så jeg købte sådan en der. Det er 170.000, så har man altså sådan en Great Dane, så har man altså en kæmpe båd.